Det nyoprykkede ligahold fra TM Tønder spillede søndag eftermiddag hjemme mod Aarhus Håndbold. Og lad os bare få det slået fast med det samme. Det blev en fantastisk eftermiddag i Tønder Hal 2. Kampen endte med en fuldt fortjent hjemmesejr på 27-25 til TM Tønder. Sejren er historisk, da det er første gang TM Tønder vinder en sejr i Danmarks bedste håndboldrække. Så der er ikke noget at sige til, at jubelen fik frit løb, efter de to point var i hus. 1300 tilskuere så på. Næste udfordring fra TM Tønder er tirsdag i Aalborg.